Mads Andersen, er du venlig at komme ind på fortovet en gang? Et pænt billede, var. Jo, tak. Nå, nu skal du høre, vi har fået toptunet vores politibiler, så vi har fået et nyt system ind. Nummerpladescanner og det hele, du. Og ved du, hvad den siger? Hvad siger den? Banke på. Hvem der? Holly. Holly Kæft! Ja. Ej, det er ikke det, den siger. Den siger, at... Okay, så banke på. Det er hvis man skal spørge damer, den her. Kanye. Hvem? Kan jeg lige få dit nummer? Du kan have mit nummer, eller hvad? Nej, man kan også, det er hvis nu der er damer, man kan også, hvis man er lidt mere aggressiv, så kan man også lige, kan jeg lige komme op i dig? Den er sådan lidt mere grov. Ja. Kæft for klam egentlig. Jamen, det er dig, der er klam. Det er dig, der kører uden kørekort. Det er rigtigt. Ja, det må man ikke. Nej, det ved jeg godt. Hvor det kraftedeme, jeg skal nok lade være. Nej, nu holder du lige til siden. Nu. PT, nyt trafikstop, Alta Street, Brav til 2 skift. Stop. Så er du kort en 4G. Ej, nu. Nu skal du lige basse ned en gang, kammerat. Du er helt oppe at køre. Jeg kan simpelthen ikke overskue det der nu. Skal jeg smide nogle håndjern på dig, eller kan du godt forholde dig i ro? Jeg betaler min bøder nu, så har jeg gjort en tjeneste. Det var der var 37.000, 22.000 på 100.000. Så skal vi lige herinde og se en gang. Kørsel uden førerret. Det vil så anden gang, eller? Det må være anden gang. Det må det jo så være. Jeg skal bare lige huske tredje gang, så har vi din bil permanent. Tager min bil permanent? Ja, tredje gang. Altså den der permanent? Altså jeg kan aldrig se den igen, er det det du siger? Ja, tredje gang. Det er jo ikke tredje gang nu. Kan I lige være søde, altså? Hvorfor? Please. Altså kom nu. Både over loven. Det gør I aldrig, eller hvad? Nej. Nej, det er jo betjente, altså. Ej, du skal flyve på røden nu, mand. Det er fandme løgn. Tror du, vi er kriminelle? Jeg flyver på rødt lys mange gange uden sirener. Så har vi nok en meget vigtig opgave. De sætter faktisk andre folks liv på faren, når I ikke har blindt på, jo. De kan jo ikke vide, om de pludselig kommer flyvende, jo. Jo. Kan du erkende, at du kørt uden førerret? Nej, for jeg slet ikke kører. Kan du se, den holder præcis det samme sted, så den holder bare modsat nu, altså. Næsten den anden vej. Så? Du har søgesigtet mig. Det er jo sygt, det her, mand. Du skal bare lige passe på med at køre igen, fordi at... Hold øje med dig. Jeg har sat en tracker på din bil. Ja, jeg skal lige have noget fra den egentlig. Det er meget godt. Skal du passe på, at du ikke rører øje. Hold lige øje med, når man kører nu, Søren. Ja. Det går ikke. Hvem er en del af det? Er T-Bone del af det? Nej, så må du også gerne lige stikke lidt til. Men der tror jeg lige, skal read the room. Fordi hvis ikke han har fået kød, og det har han ikke fået i noget tid, så kan det godt være, at han går fuldstændig græsat. Forstår I? Så går han... Ej, det er... Jeg er med. Ja. Jeg hedder Bogen, jeg er med. Ja, det er også... Det er derfor... Ja, nej. Nå, og så, hvad hedder han? Kjeld. Ja, hvis I kan gøre ham sur, så er det helt perfekt. Så er jeg underholdt i hvert fald. Ja, og hvem ellers synes du? Ja. Jeg har Jobbe, Friis, Maddox, T-Bone og Kjeld. Ja. Jeg synes også Robert Toft. Ja, han kan godt lige få en sviner med på vejen. Ja. Men kan det ikke være noget med, om hvor homoseksuel han er? Altså, han er jo sådan, går lidt skjult. Han er sådan lidt skjult homoseksuel. Og så noget med Jack Smith, ikke også? Det der med, at han vil jo rigtig gerne være Lima, ikke også? Nogen, der sælger hernede, Mads. Hvad er det? Karl, der er nogen, der sælger hernede. Dem fanger vi lige. Og der kommer politi der. Jeg tænker her, ikke også? Lige her på vejen, det kunne være lidt fedt. Ja. Ja. Hvor er I hammer? Det var så. Ja. Karl, få dem lige herover. Er det sådan her, du tænker? Så skal jeg stå sådan her. Jack, du skal lige være med. Ja, sådan er jeg med bilen der. Au, for helvede, Jack! Au! Hvad laver du, mand? Kæreste med Sofie! Ej, Jack, jeg vil slet ikke tid til det er du ikke. at diskutere lige nu. Prøv at se, kan jeg ikke lige Jack i nogle håndjern? Jo, så skal Jack sætte sig ved midten af os. Jeg var så tæt på. Jeg var så tæt på. Kan vi ikke lige prøve igen? Nej, Jack, du skal lige være med i en musikvideo. Jack, du skal med i musikvideoen her. Kan I sige bed om? Bed om. Ja, god dreng. Okay. Hold nu, hvad nu, Jack? Vi skal bruge dig til at lige tænde blink i Los Billos. Ja, det kan jeg sgu da ikke, når jeg har håndjern. Jeg synes, den bil, du kører i. Kan jeg ikke stå sådan her? Du skal her hvor jeg står lige nu, her skal du skal lige sænke tjenestevåbnet, ikke også? Kunne vi ikke, jamen jeg har sikring på. Kunne vi ikke lave det sådan, at Jack, han er sådan blevet... Sikring, den sidder i hylstret, Mads, det ved du godt, ikke? Korrupt betjent scene, hvor Jack så bare sådan en rigtig led samfundstaber, der tager andres kærester og sådan noget.
Kan vi ikke få flettet det ind på en eller anden måde? Jeg kan sgu da ikke gøre for, at du siger, du er kæreste med nogen, der ikke er Lad være at sætte på med de tjenestevåben, Mads. Men ja, vi skal have en af på Yes. til at putte Anders i hånden. Må jeg tage min knibbel så? Men hvis jeg nu gør sådan her, Møller, prøv at se her. Står sådan her. Men skal Jack også sidde håndjern? Jeg er lidt Karl, det er for en musikvideos skyld, ikke også? Nej, det er... Møller, du skal også være med her. Karl, det er bare for sjov, jo. Jeg også være med. Der er jo stadig slet ikke let. Hvad fanden hedder den der? Du... Mads, for... Ja, jeg afsikrer Hedder den lige. der, Det er Anders? surrender. Men vi skal have en på hver side af os. Så du skal Sådan. være på den ene side. Jeg tager den ikke op mere nu. Og på den ene side hver Jack, eller hvad? Ja. Prøv lige at flytte det her, Karl. Ja, undskyld. Jeg Kan vi flytter mig. smide cyklen om bagved? Hvis sådan ligger Ja, mellem ja, de to ja, ja. betjente. Eller to biler. Gider du godt lade være med at stå og grinde op? Hvad med de dyr? Jeg smadrer dig, Mads. Mads, når jeg kommer op, jeg fucking smadrer dig. Du skal ikke... Ja, den her vej. Den her vej på træ. Hvem skal stå hvor? Vi skal have en på hver side af betjenten. Karl, du skal lave en eller anden... Eller stå med en pistol eller sådan noget. Det ser sejt ud, Karl. Kan du ikke gøre det der med hovedet, eller et eller andet? Alle kan gøre det der. Alt med det, der kan det der med Det er det hovedet. med hovedet, som alle kan gøre. Alle kan det der med hovedet. hovedet. Ja, det er sejt. Det er badass. Du skal snakke, ikke? Skal jeg sige noget, eller hvad? Skal jeg Nej, bare nej, ævle det er det fedt. løs? Det er fedt, Nej, som dig, der ender med at synge, Møller, Mads. kører du den bare? Ja. Så har vi det, vi skal... Møller, så kan vi Mads, så potentielt tænker ordne resten jeg, selv. Det kan vi godt, ja. Du kører dem der tilbage, og så får jeg lige Jack ud af nogle håndjern her, Jamen, og så er det fint. Er vi færdige, ringene? Ja, vi er færdige med op til det med jer lige nu. Jeg Det er tror, godt at med lige jer. du kunne få håndjern inden Mads, han kommer i hvert fald. Og så kommer Møller lige forbi senere. Jamen, Mads, når I det har er jo en her ordre møde. fra en Lige præcis, højrestående ja. betjent, så det Ja. bliver jeg Ja. nødt til at følge, Mads. Hvad her Jeg nu, tror også Jack? lige, jeg skal fjerne cyklen her hurtigt, kort efter jeg lige har... Så nu vender jeg mig simpelthen om. Det bliver jeg nødt til. Au! Au! Hallo, Jack. Skal du tage den? Ja, så kan du lære det, hva'? Den havde jeg lige øvet mig på, hva'? Den havde jeg lige øvet mig på. Nej, ikke mig for helvede. Jeg Jack, ser jeg har bare hørt, her. nej. at du gerne vil være Lima. Au! Ja, prøv at fortælle om det. Lære det. Mads. Jeg skal kraftedeme ikke tage min kæreste, mand. Jeg har sagt, jeg elsker Hun hende. er min kæreste. Jeg har dipset hende. Optager du det her, Møller? Ja, det gør jeg. Åh! Kæft, mand, er du så... Åh! Ja, Møller, det bliver godt til videoen. Hold da kæft. Hvad skete der? Fik du det med? Ja. Fedt. Hvor er jeg henne? Er du okay, Mads? Møller, vi tager på hospital. Hvad I taler til? Nå, hvad her Jeg- nu, Jack? jeg bløder. Jeg skal fortælle dig lidt om den her politijagt der. Jeg bløder. Hænder! Mads, du slapper fuldstændig af nu, ikke også? Jeg skal se nogle hænder lige nu. Hvad laver du, Mads? Hej! Hvad fanden er det for noget? Jeg siger bare lige goddag. Du kunne have ramt mig, Mads. Ej, vice Ja, versa. du har en intern konflikt med Jack. Det Jeg har sgu blander da mig styr på det, fuldstændig Karl. udenom. Jeg har da Du styr kunne på have det. ramt mig. Jeg blev bare lige slået lidt ud af den, fordi Du Mads kunne- ringede til mig og sagde, at du var kæreste. Pis. Mads! Pis, Karl. Det her, det stikker kunne- dybere. Mads! Det stikker dybere, end du lige over. Og det handler ikke om dig. Jeg elsker dig, Karl. Mads, han var fandme hurtig. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Kom, vi må hellere køre på patrulje igen. Jeg skal smadre ham der. Nej, Mads. du skal ikke smadre Hvad sagde du? Hvad sagde du der? din idiot. Hvad sagde du der? Hvad sagde du der? Jeg skulle vist... Hvad sagde du der? Hvad sagde du der? Jeg sagde, jeg smadrer dig. Så kom. Ja, så kom. At du er kæreste med Hallo, Simba. du kan ikke... Mads, jeg er bedre end dig, og det ved du Okay, godt. ja, ja, så fint. Nej, Ali! Au! Du skal grave fældet. Find ud af. Au! Sgu da ikke golfkøllen! Kom så, Du Simba. tager dit bat, så tager jeg mit. Jeg frygter for mit liv. Jeg frygter for mit liv. Nej. Nej, Mads, pak den der væk. Mads! Herretakling! Ej! Ja, flot, du går... Au! Flot, du kan undvige, hva'? Psych, det kan jeg også. Au! Kom! Kom nu, Simba. Du skal ikke Ej, du tæver simpelthen en, der ligger ned. Ja, det kan jeg fandme tro. Det kan jeg fandme tro, ikke? Hak ham! Hold da kæft, det er kønt, det her. spændt mig. Hvad fanden? Ej, jeg er på
benene. Ej, nu kommer Kvik. Pis. Jeg har 12 af dem med. Ja, det er uretmæssigt ophold på. Yes, rigtig godt, Kvik. Ja, tak! Kæmpe, din idiot! Fang ham!